God eftermiddag. Klokken er 10:03 nu. Jeg går i gang med episode nummer 4. 10:03. Hende Lena er blevet bortført. Episode 4. En magtfuld kult bortfører i Lena. En magtfuld kult bortfører Lena underkaster hendes smertefulde prøver, imens bruger flokken og heksene sort magi for at finde deres forsvundne medlemmer. Yes, det er en kult af sådan ond, en anden dæmon, og bortfører hende der varulven Lena. Og jeg tror også, de har hende, der er gravid, den anden varulvs kone, som er gravid med en søn. Jeg tror også, de har hende. Og ham der Malcolm er død, som er Jeremiahs far, vist. Og ham der Clay, som er Elenas varulvs kæreste, han finder ud af, at hans, ham der Malcolm, det var så, han har dræbt hans mor og far, dengang han var dreng. Så sådan lidt forsøger man, nu er han jo død nu. Og hende deres, Elenas menneskemand kæreste, han fik hugget hovedet af i sidste, det der, hvor hun skreg. Men nu ham der Malcolm, han er død og væk. Så nu hende der Elena bortført. Eller en heksekult, også en heksekult-agtigt. Nu arbejder varulvene og de der hekse der. De arbejder sammen for imod den der anden heksekult. Det er så nok det der sæson 2 guld på. Klokken vil være 3 nu. Jeg har ikke læst de der pocket-tegneserier i 3 uger, lige bortset fra dag her. Jeg skår. Så jeg kunne egentlig så godt tænke mig at læse en mere. Og så kan jeg kigge videre der. Så det tror jeg vil gøre. Bare sætte mig her og læse en mere. Men jeg vil også gerne lave andet. Jeg vil gerne lave andet, end bare at ligge og sætte under Netflix. Jeg har ligget der så mange år i min seng, så det er fint nok. Jeg kommer ind og rejser mig op. Jeg kommer ind og sidder herinde. Så det er fint nok, jeg gør det. Så jeg lige kommer lidt rundt. Det kan godt være, at jeg skulle, skulle uploade den her først. Nu klokken 3, så vil jeg gå ind og læse et sådan et pocketblad mere.